Hej med jer. Jeg har valgt at lave en videoopdatering. I stedet for at få skrevet læserbreve eller andet godt, så tænker jeg engang med at lægge sådan her på Facebook. Og hvis jeg kan finde ud af det, vil jeg lægge det på YouTube. Og jeg tænker, det første, det skal handle om, hvad er det, I som borger gerne vil have af mig? Hvad er det, I ønsker, at jeg skal arbejde videre med? Hvis I har nogle gode idéer eller tanker, kan I så ikke lægge det med her, eller komme med det, skrive en besked, eller gøre noget andet til mig. Jeg vil rigtig gerne lytte på jer. Og jeg tror, det er måden at lytte på jer. Jeg har hørt om kommunevalgskandidater, der har stillet sig op og taget noget af tøjet af og sådan noget. Og tro mig, det ønsker I bestemt ikke, jeg gør. Så jeg tænker, jeg vil hellere lytte. Jeg tror, jeg har meget finere ører end alt det andet, du. Så ved du hvad, kom med nogle gode idéer, eller tanker, eller ros og ris. Jeg vil helt vildt gerne have det. Vi snakkes ved, eller høres ved. Hej hej.